Mester Detektiv Blomqvist, 16. kapitel. Hvor du været, dreng? sagde købmand Blomqvist. Og hvad du har lavet? Har du knaldt rudet igen? For hundrede gang havde købmanden været ude på trappen for at spejde efter sit afkom. Og så så han ham ind i drejem hjørnet sammen med Anders Evel Lad mig gå, far, råbte Kalle. Jeg skal tale med politiet. Nu med det samme. Tak, det ved jeg, sagde hans far. Politiet sad om i haven og venter på dig. Det her bliver ikke morsomt for dig, Kalle. Kalle begreb ikke, hvorfor politiet sad og ventede på ham. Det var også nok, at de gjorde det. Han løb, som han aldrig før havde løbet sit unge liv. Anders og Eva Lott fulgte efter. Og der sad betjent Birk på den grønne bænk. Gud velsigne ham, og ved siden af ham sad to andre politifolk. Anhold dem, Stans dem, og op det kalde i vildt oprør. Skynd dem dog! Hvor? Hvem? Du vildtyvende! Kalle var så oplyset, at han næsten ikke kunne få ordene frem. De kørte i bilen lige nu, og oh, skynd dem dog! Han behøvede ikke at sige mere. Købmand Blomqvist kom lige tids nok til at se Kalle og hans to kammerater blive lempet ind i politibilen med tre betjente i hælene. Han tog sig til hovedet. Han søn taget politiet, så ung han var. Det var forfærdeligt. Den eneste trøst var, at bagerens pigebarn åbenbart ikke var et hak bedre. Skummerens knægt, heller ikke. Politibilen kørte nordpå med en hastighed, der fik lovlyde i i en lille by til at ryste for arvet på hovedet. Kalle, Anders og Evel sad på bagsædet sammen med politikommissær Stenberg. De blev slynget snart til den ene, snart til den anden side, når bilen tog et sving. Evel sad og tænkte på, hvor meget man egentlig kunne tage på en dag uden at besvime, Kalle og Anders snakkede i munden på hinanden, til politikommissæren forlangt at høre en af gangen. Kalle fægtede med armene og råbte. Den ene er bleg, den anden ser skrab ud, og den tredje onkel Einer, men den bleg er egentlig endnu værre end den skrab, og onkel Einer er også skrab. Politikommissæren så lidt forvirret ud. Den blege kaldes var Redik, men han hedder vist Arthur, og ham den de kalder de sjuken, men han hedder Krog, og onkel Einer hedder både Lineberg og Brane, han sov med en revolver under hovedpuden, og han gravede juvelerne ned i slotruinen under trappen, og da jeg tog hans fingeraftryk, rammede urt på den ned, sin uheld var, og så sigtede han på dem med revolveren, og bagefter sad jeg oppe i ærhornen og hørte sugen og rigtig troede ham på livet, og så bandt de ham ned i kælderen slotruinen, fordi han var så dum at gå med dem derned, og juvelerne var jo allerede væk, for dem havde vi gemt op på bagerens loft, men nu har de desværre fået fat i dem, for de låste os ind i kælderen, korsingen, en masse gange der var, men udkom vi da, ja, nu ved vi det hele, men gør ind hurtigt og hør det. Politikommissæren så nu ikke ud, som om han vidste det hele, men han sagde til sig selv, at det nok ville, det nok ville blive lejlighed til at få enkeltheden opklaret senere. Kriminalbetjenten kastede et blik på hastighedsmåleren. Han var oppe på 110 km nu og turde ikke sætte farten yderligere op, selvom Kalle syntes, det gik for langsomt. Vejen deler sig af kommissær. Skal vi til højre eller venstre? Betjenten bremsede, så bilen slingrede. Anders Kaller i Eva Lotte sad som på nåle af den universitet over forsinkelsen. Pokker så sagde kommissæren. Birk, de kender vejen her omkring. Til hvilken side tror de, de er kørt? Det er umuligt at sige, svarede Birk. De kommer ud på hovedvejen lige meget til hvilken side, de kører. Et øjeblik, sagde Kalle og kravlede ud af bilen. Han fik lommebogen frem og gik lidt hen ad vejen til venstre, hvor han omhyggeligt studerede jorden. De kørte den vej, råbte han ivrigt. Birk og politikommissæren var også stået ud. Hvor vil du det fra? spurgte kommissæren. Jo, for deres bil havde et nyt dæk på højre baghjul, og jeg har tegnet mønstret af. Se der. Han pegede på et tydeligt aftryk i den bløde vejbane. Det er præcis det samme. Du er ganske kvik, sagde kommissæren, da de skyndte sig tilbage til bilen. Åh, det er rent rutinarbejde, sagde mester detektiv Blomqvist. Men så huskede han, at han meget hellere ville være kale og tilføjede beskeden. det var bare noget, jeg sådan fandt på. Farten var næsten livsfart nu. Ingen sagde noget. Alle stirrede spændt frem efter. Bilen tog et sving i svimlende fart. Der, råbte Birk, 100 meter længere frem susede en bil sted. Ja, det er den, sagde Kalle. Sort Volvo, Stockholm nummerplade. Kriminalkommissær Sandeson gjorde, hvad han kunne for at sætte farten op. Men den sorte Volvo skød stedet og beholdt sit forspring. Et ansigt viste sig i bagruden. De var åbenbart klar over, at de blev forfuldt. Nu var det ikke længe før, at vi tænkte Eva Lotte. Det har jeg aldrig gjort før. 110 km. Politibilen vandt langsomt, men sikkert ind på den sorte Volvo. Læg jer ned, børn, råbte politikommissæren pludselig. De skyder. Han væltede de tre børn ned i bunden af bilen. Det var i sidste øjeblik. En kugle kom fløjtende gennem vindspejlet. Birk, de sidder bedre for det. Tag min revolver og giv de idioter svar på tiltale. Politikommissæren langede sin revolver over til betjenten på forsædet de skyder. Fy for hvor de skyder, viskede Kalle ned i bunden af bilen. Betjent Birk stak ud af sidevinduet. Han var ikke alene en god gymnast, han var også en fin skøde. Han tog omhyggeligt sigte mod Volvoens højre bagring. Den var ikke mere end 25 meter bort nu. Skuddet gik af, og til kun efter den sorte Volvo ud af ind i grøften. Politibilen kørte op på siden af den. Hurtigt nu, inden dit år komme ud, råbte politikommissæren. I bliver liggende børn. I løbet af et øjeblik havde politifolkene omringet den for Volvo. Intet i verden kunne have fået kalde til at blive liggende i bunden af bilen. Han måtte simpelthen hen og se, hvad der foregik. Birger og betjenten, der kørte revolveren på ret, rapporterede han til Anders og Eva Lotte. Og ham, den tyk kommissær, rev bildøren op og så nu slås de. Nej, hvor de slås, det er Redik. Han har også en revolver. Tju, bang. Der fik han en af Birk, så han tabte revolveren. I, altså var det godt. Og der er Men han har ingen revolver. Han slås bare. Men nu, altså, I, altså nu giver de ham håndjern på. Og rigtig også. Men hvor er sjukken? Nå, de hører ham ud af bilen. Han er vist besvinet. Nej, hvor er det spændende og nu. Klap i, sagde Anders. Vi har også hårde i hovedet og kan se selv. Kampen var et. Der stod Onkel Lein og den blege foran politikommissæren. Sjuken lå i græsset ved siden af. Hvad ser jeg? udbrød kommissæren. Er det ikke Arthur Berg? Det var sandt en glædelig overraskelse. Glæden er helt på deres side, sagde den blege med et ondt blik. Det må jeg sige, sagde kommissæren. Hvad giver du mig, sådan? Vi har nubbet Arthur Berg. Man må have en god hukommelse, hvis man skal huske alle de navn tænkte Kalle. Hør, Kalle, råbte kommissæren. Kom lige herhen. Det vil måske mor, der at høre, at vi, takket ved at dig, har fået fat i en af de farligste forbrydere, vi har her i landet. Selv Arthur Berg hævede øjenbrynene lidt ved synet af Kalle og Anders i Jeg skulle have fulgt min første indskydelse og skudt de valpe, sagde han roligt. Det betaler sig aldrig at være menneskeven. Det får man bare utak for. Sjuken slog øjnene op. Og der har vi jo endnu en gang bekendt og flittig gæst hos os. Hvordan har du det, Sjugen? Sagde de ikke sidste gang, vi træffede hinanden, at de for fremtiden ville være et hederligt menneske? Åh, oh, svarede Sjuken, men jeg skulle lige skaffe mig lidt startkapital først. Det koster penge at være det, skal jeg sige med kommissær. Og de, kommissæren vendte sig mod onkel Ejner. Er det første gang, de er på den galdej? Onkel Ejner slog øjnene ned. Ja, yeah sagde han, så så han rasende hen på kalder og tilføjet. Jeg har i hvert fald ikke været sat fast før, og jeg skulle også nok have klaret mig den gang, hvis mesterdetektiven der ikke havde blandet sig i det. Mesterdetektiven Blomqvist, ha! Han pressede nogle lyde frem, der skulle forestille latter. Og lad os nu se, hvor har vi 20 kosterne? Så er det sådan efter i bilen. De må være der. Ja, metalkassen var der ganske rigtigt. Hvem er jeg har nøglen? spurgte kommissæren. Onkel Ejner rakte ham den modstræbende, altså til spændt forventning. Lad os så se, sagde kommissæren og drejede nøglen om. Låget gik op. Øverst stod et stykke papir. Den hvide, roses hemmelige dokumenter stod der med store bogstaver. Politikommissæren stirrede måbne på det. Det gjorde de andre også. Ikke mindst Unge og hans to medslynger. Arthur Berg sendte Unge Leiner et hadfuldt blik. Kommissæren indvendte kassen, men der var ikke andet i den end papir og sten og den slags ravelse. Eva Lotte var den første, der begyndte at fnise, overstadigt og højlydt. Det blev signalet for Kalle og Anders. Latteren boblede op i dem. De lå, så de måtte krumme sig sammen. De lå, så de hulkede og holdt sig på maven. Hvad pokker går der af dem? sagde kommissæren irriteret. Så vendte han sig til Arthur Bag. Nå, så de er allerede nået at få 20 stået til side, men vi skal nok få ud af dem, hvor det er. De, de, det behøver de ikke, hækkede Anders halkvante grin. Jeg ved, hvor det er. I den nederste godskuffe på bageriloftet. Hvor har de så fået fat i det der? sagde kommissæren og pegede på metalkassen i den øverste kommodeskuffe. Eva -Lotte var pludselig holdt op med at le. Nu sang hun stille om i græsset. Jeg tror, min sanden pibarnet ved svimet, sagde betjent Birk og løftede Eva -Lotte op. Det var resten ikke så mærkeligt. Nej, viskede Eva -Lotte og slog med besværligt blå øjne op. Det er ikke så mærkeligt, for jeg har ikke spist andet end en bolle.